og velkommen til endnu en episode. Den her gang der tænker jeg, at vi kigger på at lave en vækkeur/alarm, men som vækker en med radio. I mit tilfælde er det lidt sjovere at høre P3 om morgenen end en eller anden dum pivetone. Så det første vi gør, det er, at vi skal lige ind på mobilen, og så er der faktisk herovre under det punkt, der hedder mere nede i bunden her, der er punkt nummer 2, der hedder alarmer. Og til at starte med, der tænkte jeg, hvad fanden skal jeg bruge en alarm til i Homey, fordi den står inde i stuen, og den behøver sådan set ikke at larme derinde, når jeg ligger og sover i et helt andet rum. Men det sjove er så, når man så har lavet en alarm her, bare ved at trykke på plusset, og så indstille den, ligesom man ville, hvis det var en normal alarm på ens telefon. Ellers, når vi så kommer tilbage til creatoren her, og så opretter et flow, og så siger jeg, når en alarm går, og vi skal jo selvfølgelig have når en bestemt alarm går. Ellers ville det være mærkeligt. Så vågn op. Mit tilfælde, så vil vi gerne soveværelse. Så vil vi først gerne, sætte lydstyrken på den. Jeg har så en Google-højttaler derinde i soveværelset, der bruger jeg så det der Chromecast plugin, man kan installere ind under apps. Men jeg vil jo gerne have det så højt, så jeg kan høre det, men ikke så højt, at jeg bliver blæst væk. Så den sætter vi lige til 40. Og så efter det, så vil vi gerne caste en tune-in station. Og i mit tilfælde vil jeg gerne høre P3. Og vi kalder den morgendækning. Save. Det var egentlig det. Så er der en alarm til klokken 7 om morgenen, hvor radioen begynder at spille inde i soveværelset. Vi ses forhåbentlig i næste video. Hvis I har nogle kommentarer, nogle spørgsmål, noget andet, så skriv det i kommentarfeltet.